Jina langu ni Mit navn Kiuria. er Kivia. Og mit projekt er dagens film. Cinema Leo. Kila mara inapowezekana, inaendesha gari la sinema kwenda kijijini kuonyesha sinema. Sinema, når som helst det er muligt, tager jeg bilen og besøger en landsby for at vise film. Film er en særlig måde, hvorpå man kan fortælle og undervise folk på mange forskellige måder om det, der kommer fra andre lande. Og det er noget, folk i vort land holder meget af. Derfor kommer alle mænd af huse for at få noget fornøjeligt ud af det. Både børn og voksne bliver grebet meget af det, der toner frem for øjnene af dem. Der er sket store ændringer i vores kultur, og de fortsætter. Og kirken er med i disse ændringer. For 100 år siden kom missionærer til Kilimanjaro-området. De kom ikke blot med Guds ord, men de bragte mange ændringer til vores kultur. Jeg ville gerne vide mere om kirkens arbejde, som det begyndte i Nord-Tanzania. Derfor besøgte jeg pastor Kitanga, som har været min ven i mange år. Han fortalte mig, at han nu er 105 år. Pastor Kitanga kendte missionærerne personligt, og han arbejdede sammen med dem. Jeg ville gerne høre ham fortælle. Jeg havde et billede med til ham og hans klasse for at spørge, om han ville udpege sig selv på det. Han var ganske ung. Nilimpelekea picha ya darasa lake nione kama angeweza kujitambua katika picha ile. Wakati huo ulikuwa kijana kabisa, unaonekana kijana kabisa. Baada ya kumtembelea mzee Kitanga. Efter besøget hos mzee Kitanga besøgte jeg et sted, hvor de tyske missionærer havde boet og arbejdet. Mange kirker som denne i Kidia er blevet revet ned mange steder for at bygge andre og større kirker, fordi kirken er vokset meget. I vore dage bliver kirken ledet af landets egne. For længe siden, det vil sige under den første og den anden verdenskrig, blev de tyske missionærer tvunget til at rejse hjem. Når jeg så nærmere på de forskellige ting her i Kidia, opdagede jeg nogle af de ting, som de havde efterladt, og som minder os om den tid, da de var her. Thank you.
I dag har vi fortsat fremmede missionærer, som arbejder i vort land under landets egne. En af dem er pastor i Remo. Han fortalte mig, at han betragter sig som medarbejder på linje med de øvrige medarbejdere. Mmoja wapo ni mchungaji Rima. Yeye aliniambia kuwa han holder meget af at bo i Tanzania. Ni mtenda kazi pamoja na wenzake. Anapenda sana kuishi Tanzania. Pastor Irema har arbejdet blandt masaierne i mange år. Han har stort kendskab til masaiernes kultur. Han befinder kazi kati ya wamasai kwa miaka mingi. Yeye anafahamu mambo mengi yanayowahusu wamasai. Hvor længe har du arbejdet blandt masaierne? Fra 1987, det vil sige i 10 år. Masaierne gør meget for at bevare deres kultur. Oprindeligt var de ikke særligt interesseret i kirken. De holdt sig til deres egen kultur og religion. I lang tid prædikede missionærerne forgæves. Kwa muda mrefu, watumishi wa kanisa walisubiri bila mafanikio. Men nu har situationen ændret sig. Tusindvis af masaierne, især kvinderne, ønsker at blive døbt. Mambo yamebadilika. Maelfu ya wamasai, som det var tilfældet i gamle dage, håber mennesker at komme med i udviklingen, når de bliver kristne. For dem er kirken og kristendommen en åbenbaring om livets dybder. Deres forhåbninger er store, derfor er kirkens ansvar bedst større. Kwao kanisa na Ukristo ni ufunguo wa mafanikio katika maisha. Ya. Walwani musana nuka. Nicho bichoko. Parkela sala to ya Yesu Kristo ale da yenu ni lako kwa kumada. Ila ngamwe Yesu Kristo dia ndo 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 salama. Ngombo mombo. Ngombo. Matazamio ya watu ni makubwa, kwa hiyo wajibu wa kanisa unakuwa mkubwa zaidi. Masaierne siger, at dengang Gud skabte himlen og jorden, gav han masaierne køer, så de har været kvægeavlere og nomader, der flyttede fra sted til sted for at finde føde til deres kvægehjorte. De er parate til at dø for at redde jordens liv. I dag er det blevet problematisk for dem at være nomader. Mange steder, hvor de kommer, er der opdyrkede marker.
Det minder om gamle dage, hvor der var krig mellem agerdyrkerne og kvægavlerne. Det går i retning af, at agerdyrkerne bliver de stærkeste. Men det vil ikke hjælpe masaierne, hvis de opgiver alt håb og bliver mismodige. Tidligere byggede masaierne ikke permanente boliger på grund af deres nomadeliv. Nu bygger de nutidsboliger, så de bor på et og samme sted. Når det bliver nødvendigt, flytter de deres jorde. Det ville ikke have været muligt tidligere. Na kuanza kuishi mahali pamoja. Inapokuwa lazima, wanahamisha mifugo yao tu. Jambo kama hili, lisingewezekana miaka iliyopita. Der er også sket store ændringer i familiemønstret i dag. Masaierne har lov til at have mere end én hustru. Derfor tager kirken imod dem, det vil sige døber dem, når blot de vil love ikke at tage flere koner end dem, de allerede har. Kuona alama ya mabadiliko katika jamii ya Kimasai kama jembe hili la kukokotwa na ng'ombe. Zamani Wamasai hawakulima ardhi, kwani waliamini kuwa ardhi ni mali ya Mungu. Hawakuthubutu hata kuchimba kaburi, kuzika maiti wao. Zamani walijisikia kuwa na forandringer med masaiernes struktur. Siku hizi mambo ya. For eksempel bruger de nu plov, der kan trækkes af en ko. Tidligere dyrkede masaierne ikke jorden, da de betragtede den som Guds ejendom. De gravede ikke engang grave i jorden til deres afdøde. I gamle dage ville de ikke have syntes, det var rigtigt at opdyrke jorden. Men i dag er meget ændret. Bwana Nambua fra Nordstiftet i Tanzania har indbudt mig til at besøge et projekt med malkekøer i deres stift. Køer er ikke vigtige for masaierne alene. Den, der har køer, har noget at være stolt over. Kirken begyndte projektet med malkekøer for at hjælpe småbønderne til at få køer. Før bonden får sin ko, sætter han sin underskrift under en kontrakt med kirken, hvor han går ind på at passe koen godt og lægge sig de ældstes råd på sinde og afleverer den første fødte kvigekald til en anden småbonde. For hele familien er den dag, man får en ko, en god dag. Den, der får en ko, gør sig meget umage med at passe den godt, i det han eller hun ved, at hvis man ikke passer den godt, vil den blive taget fra ham igen. Ujambo mama. Sijambo, habari yako? Nzuri, baba za nyumbani. Mama Rusi fik en ko gennem dette projekt. Da vi besøgte hende, forklarede hun også, hvordan projektet havde hjulpet hende i hendes familie.
Nu bygger de et nyt hus. Efter at have afleveret den første kvigekalv, er de næste kalve, der fødes, deres ejendom. Hun sagde, at dette projekt har givet mig noget, som jeg ellers ikke ville have opnået, før jeg fik malkekøer. Det giver en god mening med det projekt. På vores safari mødte vi Bwana Ngoviro og hans familie. Her mødte der også noget endnu bedre. Det er en familie, som tidligt fik malkekøer. Nu er den selvforsynende. Her kan vi tydeligt se frugterne af et sådan projekt. Denne familie kan betale skolepenge for børnene. Ngoviro sagde, køerne giver mig større udbytte, end jeg fik, da jeg fik en fast løn. Ngoviro er stolt over det resultat, de har nået. Jeg er sikker på, at du kan se, at det er en glad familie. Unaona familia hii ina furaha. Haya sema cheese. Bono nununa sana wazi. Ndaka jadu. Det er vigtigt for hvem som helst at dyrke jorden og holde kvæg og høns. Nu om dagen er det ikke muligt for en almindelig løn-tanzanianer at klare sig med sin løn. Skønt jeg selv er ansat og lønnet af kirken, så dyrker jeg mine marker og holder både køer og høns. Hata mimi, japokuwa nimeajiriwa na kanisa, nyumbani ninalima, pia ninafuga ng'ombe na kuku. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo katika nyumba yetu. Tunakushukuru Mungu. Vi takker Gud for alt i vort hjem. Vi takker dig Gud for det, for den mad du sætter foran os. Vi beder dig velsigne os og mætte os med dine gaver. Amen. Min hustru Erika og jeg er blevet velsignet med 3 børn. Det er i virkeligheden en lille familie for en tanzanianer. Men vi bryder os ikke om at få flere børn. Vi ved, at udgifterne ved at sende børn i skole og give dem en uddannelse er steget meget i dag. Vi vil ikke bryde os om at føde børn, som bagefter bliver en tung byrde for os. Alligevel har vi grund til at sige tak, når vi kan få en kop kaffe på vort bord. Ofte når jeg drikker kaffe, kan jeg ikke lade være med at tænke på dem, der dyrker kaffen her i vort land. Det er meget anstrengende at passe en kaffemark. Der er store kaffeplantager i vort land, men der dyrkes også meget kaffe af mindre kaffebønder. I flere tidligere slægter har mange familier haft kaffemarker. I gamle dage kom handelsfolk fra Europa med kaffetræer fra skovene i Etiopien. De sendte planterne til Europa for at forædle dem der. Bagefter introducerede de første missionærer frøene til Afrika. Når kaffebonden havde solgt sin kaffe, havde han ingen indflydelse på, hvad der skete bagefter. Wamisionari wa kwanza waliirudisha mbegu hii Afrika. Baada ya mkulima kuiuza kahawa yake, hana uwezo tena wa kuamua yatakayotokea baadaye.
Under auktionen i kaffebygningen i byen Mussi kommer folk fra Europa for at købe vores kaffe. Der sælges meget Tanzania-kaffe i Europa, for europæerne holder meget af den. For dem, der køber auktionen en god leg, men for kaffebunden er den et spørgsmål om overlevelse. Kaffeprisen på verdensmarkedet er faldet gang på gang og har gjort kaffebønderne mismodige. Kaffebundens betaling tåler ikke sammenlignet med det arbejde, han udfører. Vi kan håbe på en hurtig forbedring på kaffepriserne, så det ikke skal gå endnu ringere. Bei ya kahawa katika soko la dunia imeendelea kushuka mara kwa mara. Jambo hili linawakatisha tamaa wakulima. Malipo mkulima anayopewa hayalingani na kazi anayofanya. Tutumaini kwamba bei nzuri itapatikana mapema kabla hali haijawa mbaya zaidi. Folk beskæftiger sig med meget forskelligt. De ved ganske vist ikke, hvordan det skal gå længere fremme. Men de prøver på at overleve. Watu wanajishughulisha kwa njia mbalimbali. Hawajui ni jambo gani litakalotokea baadaye. Når regnen slår fejl, bliver der heller ingen høst. Jeg og min ven brugte mange penge på at sætte majs i år. Men vi høster ingenting. Men vi prøver igen næste år. Min ven Rogat Mshana og jeg besøgte en landsby i Mkonvo ved Arusha. Den landsby havde i lange tider haft vandproblemer, men et vandprojekt under kirkens ledelse førte til, at landsbyen fik en vandpumpe. Alligevel var der ikke vand nok ved dette projekt. Folk satte sig hen og talte om deres problemer. Det var glædeligt at se og høre, hvordan disse mennesker behandlede deres problemer i god orden. Her fremtrådte demokratiet i sin fulde ret. Denne dag blev en god dag til at vise taknemmelighed og sang over vandprojektet og glæde. Siku hii pia ilikuwa ni siku yao nzuri ya kuonyesha shukrani na furaha yao kwa ajili ya mradi huu wa maji. Vand har stor betydning i et tørt område. Her er vand et spørgsmål om liv eller død. Kazi ya kuteka maji inafanywa na wanawake. Ni kazi ngumu kwa sababu huhitaji kutembea umbali mrefu kuteka maji. Det er kvindens arbejde at bære vand. Og det er hårdt arbejde. For man skal tit gå langt for at hente vand.
Mens der er mennesker, der under stor besvær søger efter vand, er der andre, der forurener det. Det samme vand, som andre mennesker skal bruge til drikkevand og til husholdning. Wakati ule ule watu wanapotafuta maji kwa taabu sana, kuna wengine wanaochafua maji ambayo ukiyafuata utakuta watu wengine wanayatumia kwa kunywa na kupika. Maji sio tatizo pekee tu, bali kuna matatizo mengine. Men vand er ikke det eneste problem. Der er også andre problemer. Her mødte jeg Bwana Mgontwa, som forklarede mig om et andet projekt, der var blevet påbegyndt i deres område. Vi er begyndt i 5 områder, som har været hårdt ramt af tørke. Han fortalte, at da han var barn, var der tætte skove med mange træer. Uheldigvis glemte man det gamle ord, der siger, når du fælder et træ, husk dig at plante et andet. Mange træer er blevet fældet. Aliniambia kwamba yeye alipokuwa mtoto mdogo ilikuwepo misitu mikubwa iliyokuwa na miti mingi. Kwa bahati mbaya watu wamesahau usemi ule usemao kwamba kata mti panda mti. Miti mingi imekatwa na kusababisha mmomonyoko. Her i Parastift er kirken begyndt et træplantningsprojekt. Der er plantet over 100.000 træer allerede. Bwana Mgontwa håber, at et lille træ, der plantes i dag, vil blive et stort træ, så hans børn og børnebørn kan glæde sig over store træer, som han gjorde det i sin barndom. Jeg havde en lang samtale med ham. Vi snakkede til langt ud på natten. Tulikuwa na mazungumzo marefu na bwana mgonja hata usiku. Na ni nani mchungaji kiongozi wa ushirika? Jeg fortsatte min safari til Pasur på den anden side af Moshi. Her mødte jeg pastor V. Mutei, som indbød mig til at besøge sit sogn. Hun sagde, at folk flyttede fra deres landsbyer til dette område for at søge arbejde. Der var mange, der ikke fandt noget arbejde. Så de henfaldt til druk. Det har medført mange problemer i familien. Så er der nogle kvinder, der ikke har mulighed for at få passet deres børn. Derfor er det ikke ualmindeligt her at se et lille barn, som bliver sat til at passe den mindste i familien. Mchungaji alinieleza juu ya kikundi cha wanawake katika mtaa wa Karanga. Kikundi hiki
kinakutana mara moja kila juma kujadili matatizo yao. Na bomba? Bomba iko hapo jirani. Bomba si unaomba tu, unapiga. Unaomba ama unakodisha? Hata. Pastor Mutai fortalte mig også om kvindegruppen i hendes sogn Ranga. Denne gruppe mødes en gang om ugen for at drøfte deres problemer. Blandt andet om en vandpumpe. Hvis vi får en pumpe, så skal vi nok stå sammen. For selvom manden går på arbejde, er der ikke penge nok til at forsørge familien. Men hvis vi står sammen, så vil vi være i stand til at købe tøj, vi vil få mad, og alt vil gå langt bedre. I denne gruppe lærer kvinderne ikke blot Guds ord, men også hvad der angår deres dagligdag. God madlavning. Børnepasning. Rengøring i og omkring huset. Nu til dags besøger de også de syge og sørger for, at de gamle får noget at spise. Det sammenhold, de oplever, gør, at de kan tage sig af andre. Jeg var meget optaget af denne kvindegruppe. I det hele taget gør kirken meget for at forbedre familieforholdene. Der har i lang tid været børnehaver en del steder i landet. Dog er der ikke plads til alle børn, der gerne vil optages. Som her i Pasur. Det er kirkens mål, at hver kirke skal have sin egen børnehave. Regeringen har ikke råd til at påbegynde børnehaver for alle børn i hele landet. Men regeringen betragter det som meget vigtigt fortsat at bygge flere skoler. Shule za watoto wadogo zimekuwepo kwa muda mrefu katika sehemu mbalimbali. Hata hivyo, hapa Pasua haipo nafasi kwa kila mtoto anayependa kujiunga. Ni lengo la kanisa kwamba kila usharika uwe na shule ya watoto wadogo inayoitwa chekechea au kindergarten. Serikali haina uwezo wa kuanzisha kazi hii kwa watoto wote nchini. Siku hizi serikali inahimiza kanisa kuendelea kujenga shule zaidi. Der er også mange eksempler, der viser, at kirken tager sig af de handicappede. Her ved Usafloden i Mero stift har kirken påbegyndt et institut for handicappede. Mama Mosi, som er lærer på dette institut, viste mig kun en del af undervisningen, som den gives her. Man kan for eksempel stå i skomagerlærer, ufundi viatu, kuchomea vyuma, hata useremala. Eller smedelærer, eller tømrerlærer. Det er svært at være et handicappet barn i Tanzania. For 100 år siden mødte missionærerne mennesker i nogle stammer, som plejede at slå deres børn ihjel, hvis de var født med et handicap. Dengang troede man, at et sådan barn kunne bringe ulykke i familien.
Selv i dag er der nogle familier, der skjuler den slags børn. Det er stadig noget nyt at undervise de handicappede. Jeg spurgte Mama Mussi, om der er eksempler på nogen, der har klaret sig godt, efter at have været på dette institut. Hun fortalte om en elev, der hedder Terewaeli Tarimu. Da instituttet var færdigt, blev det forklaret, hvad der var meningen med det. Elever blev indbudt til at indsende deres ansøgning. I deres forklaring skulle de redegøre for deres handicap. Bwana Tarimu udfyldte ansøgningen. Og lagde den i postkassen. Han vidste ikke, om han ville blive optaget eller ej. Han ventede tålmodigt, indtil han fik svar. Da skummerklassen gik i gang, fik han den glædelige meddelelse, at han var optaget. Hakukata tamaa. Baada ya miaka mitatu, alifanikiwa kumaliza masomo yake. Katika chuo hiki, alipata pia mafundisho yaliyomwezesha kusonga mbele kwa matumaini katika hali yake. Det var ikke let for ham. Det var slet ikke let med hans handicap at lære at lave sko. Men han gav ikke op. Det lykkedes ham at gøre sin uddannelse færdig. Nu klarer Bwana Tarimu sig i sit arbejde som skomager i en by i Hai-området. Folk køber gerne hans sko. Han underviser nu også andre, som ikke er handicappede. Han deler ud af det, han har lært på instituttet ved Usafloden. Dette eksempel glædede mig meget. Hver gang jeg kommer forbi Corner Hotel i den by, standser jeg og hilser på Bwana Tarimu. Kirken i Nord-Tanzania startede et sundheds- og evangelisationsprojekt. Vi besøgte en kvindegruppe fra Muika og Marango. Her mødte vi nogle mennesker på arbejde. De fik undervisning, som de bagefter skulle bruge til at undervise andre i deres landsbyer. De lærer at passe hus og alt dets udenoms. Wanajifunza umuhimu wa kutunza mazingira, utunzaji wa bustani, ufugaji bora, na hata umuhimu wa kuhifadhi vyombo vya chakula katika kichanja. Wanaporudi kijijini, hutembelea familia moja. De lærer også at passe kvæg. Ja, de lærer også, at det er vigtigt at gøre deres køkkenredskaber rene. Kwani wakati mwingine hawana budi
hutoa ushauri katika mambo ambayo ni nyeti katika jamii yetu. Når de kommer tilbage til deres landsby, viser de deres familie en for en, hvordan dette arbejde kræver kærlighed og udholdenhed. Wakati mafundisho yanapotolewa, mambo nyeti yanajadiliwa waziwazi katika kikundi. Når de får undervisning, bliver der også stillet spørgsmål til det, som ellers er tabu. Det, der angår til rettelæggelse af fødsel og andre ting, diskuteres. Der er dem, der synes, det er vanskeligt at drøfte den slags spørgsmål åbent i en gruppe. Men tiderne skifter i vort land. Nogle mener, de har brug for at tale netop om den slags, der er med til at ændre skikkene i vort land. Tak og farvel. Jeg håber, at dette sundhedsprogram vil lykkes til gavn for vores børn. Også dem, der som mine venner er med i denne filmforevisning. Go.
Anaendelea kupiga sasa, usio kawazuia wenzio sana. Nenda, endelea shughuli. Pokea wengine wanaokuja mlango. Your patient is ready now. So what? Now you've got a little bit light here, so I just want to... Yeah.
mama kwa kitanda kidogo ili wakati hizi dawa hii karatasi inatoka tuione. Sogea hapa hivi. Hapa. Ngoja huyu amalize alafu